nu fucking Ledsat. Vi er 53 subs væk for at slå en kæmpe milepæl på dansk Twitch. 10.000 subs for en dansktalende streamer. Never seen, never done, bro. Hold da vent på det, der har vi lige at løbe den. Okay, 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 okay. Hold on, hold on, hold on, hold on. It goes, it goes, it goes, and it goes. Yo, 10.000 subs, bro. Dude, der er ingen no fucking way, dude. Vi har lavet dansk Twitch-historie i dag. Vi har lavet dansk Twitch-historie, chat. Chat, jeg har legit unlocket det mest, det højeste antal af emotes, man overhovedet kan have. Jeg har 11 emotes slås tilbage. Jeg kan have 60 emotes i alt. Vi har legit vundet Twitch. Vi har fucking gennemført Twitch, chat. Kan du ikke gøre, så man kan deltage allerede nu? Jeg tror, mange er væk klokken 19. Man skal være klokken 19, fordi vi skal også have på Discord bagefter, og så skal vi snakke lidt omkring, hvad vil du bruge de 15.000 på? Hvad skal opgraderes? Hvad mangler du for opgraderet? Hvis man har corona og vinder, kan man så få det udskudt indtil man er rask? Det vil være ret øve. Det skal være, mens jeg er sabaton. Det skal være, fordi vi kan lave noget content på stream. Så det gik, hvis man skal arbejde. Altså Carsten, jeg tænker da, hvis man kan få... hvis der man kan få opgraderet sit setup for 15.000 kroner, kan man så ikke lige spørge chefen, når man ikke lige kan tage en fridag? Jeg tror så godt, man lige kan fløte sig til. Jeg vil sige, chat, at tage en sygedag, fordi man skal have 5.000 kroner setup. Nej, når du skal arbejde nu her i aften, Carsten. Lidt sent at gøre, på den måde. Altså, hvis det, fordi du skal deltage, altså, hvis man vinder, så kan man godt lige melde sig syg. Hvis det er, fordi man gerne vil deltage i aften, så skal man jo bare være inde på streamen på telefon, eller whatever i aften, jo. Jeg kommer også til Sjælland. Jeg kan ikke komme til Bornholm, men jeg kan heller ikke komme til alle mulige andre mærkelige øer, der ligger det ene eller andet. Men melder sig ikke syg, man tager en egenbetalt fridag, ja, det kan man også gøre. Så fordi jeg 4 måneder, Alexander, Kim G, jeg er helt mindblow, man. Tak for det, bro. Chat, vi tager lige et Instagram-billede en gang. Hey, smil. Ingen spam fra mods eller via piece, så får I på mui. Så det spiller på Insta chat. Og binder chat, I skal også lige follow min Instagram, hvis I ikke har gjort det. Og binder ønske tillykke eller do whatever you want to do. Linker lige op sådan en gang. Hvorfor skulle du ikke fjerne løsen mere? Altså løsen, det er min egen, dem har jeg jo betalt for, men der er vist også snak om nu monster hvor der også er fjernet. Det er monster der fjerner løsen, hvilket jeg sådan ikke lige helt forstår. Så er sgu iskold. Hvis der går tak til 3 måneder. Jeg fik det til at lave så stor en giveaway. Det er fordi jeg rigtig gerne vil ramme 10.000 subs. Der var no way at vi fik de 10.000 subs ellers. Tak for det Dale, du land, tak for det sub og tak for de 3 måneder Østergaard. Men det er fordi, jeg rigtig gerne vil ramme de 10.000 subs, så jeg tænkte bare, okay, vi skal speedrun de sidste subs her. Vi giver det fucking vildt setup væk. Red Bull? Altså, jeg var ikke sponsor, blive sponsoreret af nogen af dem. Men så tænkte jeg bare, gode memes, og så ændrer det. Jo, chat, I er varme. I er varme på det opslag her. Wicked chat. Fedt, at du giver tilbage til din seer. Altså, dengang jeg lavede giveaway, så krævede det også lige, at jeg fik 45.000 kroner i subs, for at kunne lave den giveaway. Men altså, at this point, alle de subs, jeg har nu, er jo vitterligt, altså fucking subs, folk. Det her, det er jo den mængde af subs, en gennemsnitlig dansk streamer måske får på et år. Agtig. Altså, det er helt fucked. Det er ikke, fordi jeg har brug for så mange subs, men jeg gad bare godt at ramme det, fordi et, så har vi haft 10.000 subs. For det andet, så kan jeg få alle de emotes, man overhovedet kan have på dansk Twitch. Whatever, udlandske engelske streamer, der er ikke nogen af dem, man kan maks have 60 emotes på Twitch, åbenbart. Og jeg har lige fået mulighed for at få alle sammen. Ja, Chris, du taler vel bare dit hævekort i din automat. Jeg har ikke brug for så mange subs. Jeg skal bare have flere emotes, altså. Bro, det er lige så godt til at lade Sabaton. Det er vores emotes. Altså chat, det er lige før jeg overvejer. Altså vi skal have nogle helt fucked emotes, chat. Vi har så mange slots, og vi kan bare skifte ud i dem. Vi skal have nogle fucking emotes. Kan I ikke smide et eller andet fucked inde på emote ideas? Så det var udbetalingen videre, er det ikke rigtigt? Er det rigtigt, Kevin? Så giveaway på lørdag kl. 15. Nej, der er giveaway i aften. Hvad så Instagram story? Vi er stadig live. Der er 1.800 mennesker ind, og vi er ramt i 10.000 subs. Det vil betyde, at vi i aften kl. 19 kommer til at give et kæmpe setup ud til en værdi af 15.000 kroner. Hvor alle har mulighed for at vinde. Don't miss it. Chat, hvis det er, I er sub, gå lige ind på jeres telefon en gang. Sæt en påmindelse om, at i sådan 5 minutter i 19, der skal I sørge for at hoppe ind på stream en gang. Sørg for det. Husk nu, Sarko, det må ikke være Jeffy modes. Dem har vi allerede maks ud af. Giveaway kun for subs, ja. Hvornår køber du det setup? Jamen, det gør jeg i morgen. Så hvis man vinder, så skal man lige have mulighed for lige at kunne tage en fridag i morgen. Worst case, så henter jeg på jeres folkeskole, og så køber ved og henter setup. Det er en fridag, og det er en fredag. Det går nok, tror jeg ikke det. Hvordan fik du 10.000 allerede? Jeg tror bare lige, vi speedrunnede de sidste her til sidst. Sometimes all I think is you late night watching YouTube. I'll be trying to figure out how I'm happy that you are streaming every single day. Smed ikke et valgfri emote med i puljen. Altså, hvis de har nogle emote, så bare fyr dem. Vi har jo plads. Altså, Maddie, altså, jeg tror ikke, man bor så langt væk, at det er helt umuligt at komme i nærheden af en elektronikbutik. Altså, jeg tænker, hvis man bor i Nordland, for eksempel, så henter jeg en, og så kører vi ned til ProShop og henter det, og så kører tilbage igen. Altså, det er sådan noget med, altså, transport skulle helst ikke tage mere end et par timer, jo. Det jeg allermest så, det var, at det var en i Jylland, der vandt, og så man kunne tage til ProShop og hente det. Fordi det er fucking lir. De har alt det på deres hjemmeside, man kan afhente på dagen. Sådan der. Så der kan man ligesom bestemme det hele.
Men Elgiganten og sådan noget, de har også en masse, så det er også bare ud at tømme en Elgiganten for sådan 15.000 og sådan noget. Ligger på det ligger i Aarhus. Og chat, jeg har jo bil, så jeg skal nok tage ud og hente jer. Eller så mødes vi et sted. For eksempel hvis det nu er at I fra Frederikshavn af, så er det giver bedre mening hvis I kunne tage toget til Aalborg. Og jeg så kunne samle jer op i Aalborg, og så kører vi afsted for eksempel. Hvor du skal til Roskilde i morgen. Der er sådan en Porsche på København. Jamen, har de lige så stort lager? Hvad hvis man er frisk på at køre til Jylland, og man er fra Sjælland? Jeg vil næsten sige, altså jeg kører jo en tilbage til Sjælland, fordi jeg skal jo over og sætte setupet op med jer. Så hvis du er fra Sjælland af, så hellere tage toget til Jylland, og så kan vi mødes nede ved Aarhus eller sådan noget der. Det er jo det, vi giver bedre mening, hvis man er klar på den tur. Det kommer an på, hvor klar og hvor fleksibel vedkommende der vinder er. Føling så hvis der også en del det. Så vi skal bare finde en computerbutik i nærheden. Fuck mig liv, har corona, så hvis jeg vinder, så skal jeg give det til en venner og fortælle ham, hvad han skal købe, og så give det til mig, når jeg er rask. Ja, altså det er en træls situation. Altså jeg håber ikke, at det er en, der er corona, der vinder. Det vil sgu være ærgerligt, fordi jeg vil rigtig gerne lave content med det på stream, når vi slutter så op og tørner af. Det var lidt det, der var tanken, ikke? Computersal er også en mulighed, hvis det er omkring Midtjylland. Jamen har de også lært mig gav hen på. Men det er det, hvis man vinder, så hopper vi ind på Discord i aften, og så finder vi ud af, hvad skal der opgraderes, og så tager vi ud og henter det i morgen. Har de her med melder på Photoshop? Det har de ikke, nej. Men chat, jeg ser gerne, at det er et eller andet, hvor man kan lave noget fedt content ud af. Bare at købe én stol, eller købe én computer, eller sådan noget der. Det vil ikke være så fedt igen. Hvis det er en computer, man skal samle, så er det være fint nok. Men det skal gerne være en masse individuelle ting, som man kan lave alt muligt fedt med. Hvis man nu ender med at vinde, så kunne man, det kan være, at der er en, der har, han har allerede gaming setup. Jamen, så vil man gerne have noget Nanoleaf på værelset. Man vil gerne have en Asus. Man vil gerne have en ny gamingskærm. Man vil gerne have en ny gamingskærm, for eksempel. Hvad skal man mere bede om? Rådgiver og så videre. Ja, jeg hjælper ind på Discord med, hvad man skal bruge. Så tag en gammel mor her, som har en 11-årig computer, der næsten skal. Jamen det er sgu lige meget med alder næsten. Nyt lydudstyr, det kan man også, ja. Så længe det er noget, der er til at afhente på dagen. Så man skal kunne være klar i morgen, det skal man, ja. Det er en rimelig once in a lifetime opportunity, hvis man får den. Så jeg vil sige, hvis man ikke lige kan tage fri for, at man ikke lige er lidt fleksibel. Man er terminsprøve, så hopper man lige over den chat. Det er fint, hvis en terminsprøve 15.000 er. Det må man selv vurdere. Det er jo en vurderingssag. Hvor meget er ens terminsprøve eller skoledag værd? Det er fordi, jeg opfordrer til at pjekke, men jeg vil sige, hvis der er et retfærdigt nok formål, så er det værd, ikke? Men fanden har eksamener i morgen selv, så det skulle være ulige folk. Altså, kører du ud til med det og hjælper med at sætte op med mere? Ja, det gør jeg. Ej, det er det, Nico. Hvis jeg fx arbejder 10.30 til 16.30 i morgen og ikke kan få fri, er der så mulighed for, at det kan blive lige efter, også når jeg bor tæt på? Jamen, 16.30 er ikke så sent igen, så skulle det være, fordi jeg skulle ned og købe delene. Uden du tog med, og så byggede vi det 16.30 eller sådan noget der hjemme med dig. Det kunne man godt. Det kan man godt finde ud af. El hedder Fight for Speed, tak for det, guys. Fuck, der kommer mange enkelte subs lige nu. Jeg kan godt mærke, at folk de gerne vil vinde i aften. Chat, hvis I skal have en chance for at vinde det vilde setup i aften, så skal I være sub på stream. I skal være sub. Ellers har I ikke mulighed for at deltage i konkurrencen. Det er jo valgfrit, om man vil sub, så der var det Mathias, der var det bro, her han går, der var det. Du kan godt vinde, hvis du er forgiftet. Man skal bare sub, ja. Hvis vi skal, vi speedrunner det, bare de sidste subs. Jeg kan forestille mig, af min erfaring, når man laver sådan nogle vilde giveaways her, så er der alene en, man kender, der vinder næsten. Hvilket er lidt spøjst. Jeg tror, det er fordi, jeg laver så mange giveaways med mod andet. Frigo, tak for det, bro. Gave for dig, hvis det er i Aalborg. Jeg vil elske, hvis det var i Aalborg. Men jeg har sgu sagt, at det er åbent for alle i landet. Tak for det, DP. Tak for det, bro. Men ja, chat, jeg synes, det er helt fair. Hvis jeg giver sætter ud til 15.000, så kan man så godt lige tage fri en eller anden dag. For ligesom at hjælpe mig med at gøre det helt nemmere for mig. Tak for det, pap. Tak for det, sub. Man kan sige, vedkommende, der vinder. Kan selv være med til at så finde den bedst mulige løsning, så vedkommende kan få det. Det er ikke fordi, at hvis du bor på en ø, at du er helt fucked. Hvis du bor på Bornholm, jamen så er der no way, at vi kan tage ud i stedet hen og hente det. Kom hen til Bornholm. Jeg kan komme hjem igen samme dag-agtigt. Jeg synes, det er simpelthen sådan med corona, at du ikke får det givet til ham. Det skulle lidt over en random skæbne, der skal afgøre, at personen ikke har fået det, fordi du ikke kan streame det i subathon-perioden. Ja, men sådan er det jo. Altså, Altså, jeg kunne heller ikke holde lyd i aften, på grund af, at jeg ikke har været forsigtig nok med corona. Så det er ligesom the name of the game. Desværre. Men chat, chancen for, at det er en, der har corona, der får det, der vinder, det er sgu også. Du sidder og tænker worst case scenario. Altså chat, vi kører i morgen tidlig, og så kommer vi i gang med det. Så man kan godt bygge en ny PC for pengene. Man bestemmer helt selv, hvad man bruger de 15.000 på. Jeg står bare med 15.000 kroner. Ikke kontant, men på firmakortet. Jeg står og siger, du køber bare, hvad du vil. Fortæl, hvad du gerne vil have. Og så tager vi ud og henter det i morgen, og så bygger vi det sammen og sætter det op sammen. Hvis du skal sætte nogle nanolife op på væggen, og du vil gerne have LED-strips på bordet, du vil gerne have en ny harddisk i computeren, alt det der, jeg hjælper med det hele, og eventuelt også anbefaler, hvad du skal i. Uden eller med moms. Smart tænkt. Ej, det er med moms. Også hvis det bare er et højtaleranlæg. Det skal være en eller anden setup-opgradering. Altså, hvis du nu gerne vil have nogle nye højtaler til det setup og så videre, dit gaming-setup eller dit musik-producer-setup, så må du også gerne det. Chat, hvem end der vinder? Han stiller mig nogle spørgsmål. Kan jeg købe det her? Så svarer jeg ja eller nej. Jeg er sådan set åben over for det hele, men jeg er nødt til også lige at bruge hjernen en gang. Jeg gider ikke at købe et nyt udstykningsrør til jeres lorte-PGO. Eller hvad fanden det er. Så bare en ny cool til Musen True. Det må folk gerne tænke lidt over, hvad de skal have. Ja, det må også være nederen, hvis 10.000 mand skrev en ønskeliste, og der er kun en, der vandt, ikke? Du har fået gifterejse. Du mener, hvad vedkommende er, ikke hans? Ja, vedkommende er. Mange penge er der på? 15.000. Hvad med en PlayStation 5, hvis du kan skaffe en? Hvis du går ud og finder en i morgen,
Det skal ikke være en eller anden retailer, der sælger en 8K. Det vil simpelthen være dumt.